Lad os bede sammen. Vor far, du som er i himlen, jeg takker og priser dig for denne sabbatsdag, denne smukke vinterdag. Jeg takker for, at du vil gøre os videre end sne. Jeg takker for solen, for lyset, for retfærdighedssolen. Kære far, vi kommer til dig, og vi beder om tilgivelse for vores synd. Jeg takker for, at du vil rense os for al uretfærdighed. Vi beder om, at du må fylde os med din Helligånd, og han må være i os og iblandt. Og jeg beder om, at din vilje må ske nu, at du vil hjælpe mig, og du vil give os åbne hjerte. Jeg takker dig for sandheden. I Jesu Kristi navn. Amen. Ja, glædelig sabbat til jer denne smukke sabbatsdag. Så hvid og lysende. Hvilken velsignelse. Jeg er taknemmelig over muligheden for at prædike her. Lidt praktisk information med hensyn til prædiken, så læser jeg op af Bibelen fra den gamle oversættelse, og jeg håber, I med lethed kan følge med i jeres egne bibler og oversættelser. Hvis jeg ikke slår så meget op i min egen bibel i dag, er det fordi, jeg har bibelversene i manuskriptet. Og de bøger, jeg ellers nævner, de er skrevet af Ellen G. White. Titlen på denne prædikens budskab er Rank og retfærdiggjort. Jeg har altid holdt af at undervise i sang og stemmetræning. Efter jeg begyndte at studere i Bibelen og Ellen White's skrifter, studere kroppen, Guds skaberværk, er det blevet endnu mere meningsfuldt at undervise og fyldt med glæde. Jeg forstår også, at stemmen er et meget vigtigt talent, og vil derfor dele noget af det, der har været øjenåbne for mig selv med jer. Lad os begynde med begyndelsen, og lad os slå op i 1. Mosebog, Kapitel 1, vers 26 og 27. 1. Mosebog, kapitel 1, vers 26 og 27, der står. Derpå sagde Gud, lad os gøre mennesker i vort billede, så de ligner os til at herske over havets fisk og himlens fugle, kvæget og alle vildtlevende dyr på jorden, og alt kryb, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem. I bogen Patriarker og Profeter, side 18, der står, da mennesket kom fra sin skabers hånd, var det højt af skikkelse, og fuldkommen skabt. Adam var meget højere end de mennesker, der nu bebor jorden. Eva var lidt mindre af skikkelse, men hendes legeme var ædelt og fuldt af skønhed. Vi vil se på ordet rank. Og gå til 3. Mosebog, kapitel 26, vers 13. 3. Mosebog, kapitel 26, vers 13. Jeg er Herren jeres Gud, som førte jer ud af Egypten, for at I ikke mere skulle være deres trælle. Jeg sønderbrød jeres åstænger og lod jer vandre
med rank nakke. Rank nakke. I den engelske bibel står der ordet upright her. Det gør der også andre steder i for eksempel Jobs og Salmernes bog, hvor ordet bliver oversat på dansk til retfærdig, retsindig og oprigtig af hjertet. Vi vil også se på ordene ånde, Helligånden. Vi går til 1. Mosebog, kapitel 2, vers 7. 1. Mosebog, kapitel 2, vers 7. Der står: Da dannede Gud Herren mennesket af agerjordens muld og blæste livsånde i hans næsebor, så at mennesket blev et levende væsen. I Esekiel 37 er der den livgivende beretning om de tørre ben. Og jeg vil læse vers 9 og 10. Så Esekiel 37, vers 9 og 10. Der står: Så sagde han til mig: Profeter og tal til ånden. Profeter, du menneskesøn, og sig til den: Så siger den Herre Herren, ånd, kom fra de fire verdenshjørner og blæs på disse dræbte, at de må blive levende. Da profeterede jeg, som han bød mig, og ånden kom ind i dem, og de blev levende og rejste sig på deres fødder en såre stor hær. Der er sammenhæng mellem fysisk ånde, vejrtrækning og åndeligt liv. I bogen Uddannelse, i kapitlet Fysiologisk studium, side 200 og 201. Noget af det første, der bør tilsigtes, burde være en rigtig holdning, både når man sidder og når man står. Gud skabte mennesket rank, og han vil, at det skal være i besiddelse af ikke blot den legemlige, men også den sjælelige og moralske gavn, den ynde, værdighed og selvbeherskelse, det mod og den selvtillid, som en rank holdning i så høj grad virker fremmende på. Næst efter en rigtig holdning er det vigtigste åndedrættet og stemmens rette brug. Den, som sidder og står rankt, har større chancer end andre for at trække vejret på den rigtige måde. Vis dem åndedrætsorganernes sunde funktioner, der hjælper på blodomløbet, styrker hele organismen, stimulerer appetitten, virker fremmende på fordøjelsen og bevirker sund og rolig søvn, hvorved de ikke blot forfrisker legemet, men også virker beroligende på sindet. Stemmeudviklingen indtager en vigtig plads inden for legemskultur, fordi den tjener til at udvikle og styrke lungerne, og således værne mod sygdom. Når man ser på et barn i 3-4 års alderen, har det bare en smuk holdning. Den måde børnene bukker sig ned på, sidder, går, det er dejligt at se på. Senere sker der noget. Børnene bliver sat på stole med ryglæn. Mindre fysisk aktivitet. Computeren og de digitale medier
har en stor indflydelse i vor tid. Holdningen bliver dårligere. Der kan også være mere mentale årsager til en dårlig holdning. At ville beskytte sig selv. Krybe sammen. Overbevisninger og spørgsmål som for eksempel, har jeg lov til at være her? Er jeg elsket? I 1. Mosebog kapitel 5, i 1. Mosebog kapitel 4, vers 5-7, læser vi om Kain. 1. Mosebog kapitel 4, vers 5-7. Men til Kain og hans offergave så han, altså Gud Herren, ikke. Kain blev da sår og vred og gik med sænket hoved. Da sagde Herren til Kain, hvorfor er du vred? Og hvorfor går du med sænket hoved? Du ved, at når du handler vel, kan du løfte hovedet frit. Men handler du ikke vel, så lurer synden ved døren. Dens atrår står til dig, men du skal herske over den. Kain går med sænket hoved på grund af synd. Men når han handler vel, kan han løfte hovedet frit. Der er konsekvenser af vaner og vores tankemønstre. De giver spændinger eller slaphed. Og det er faktisk ikke det, Gud ønsker for os. Så er det fantastisk, at der er mulighed for os til at komme tilbage til mere hensigtsmæssigt brug af vores krop. Når kroppen er rank, giver man mulighed for, at det bliver lettere at trække vejret dybt. Slap af i skuldrene. Igen ser man denne vejrtrækning hos børnene. Den er helt naturlig. Men den bliver hurtigt forstyrret. Konsekvenser af den dårlige holdning og også, når vi råber af børn, i rettesætter i en vred tone, er stædigt tavse og meget mere, så giver vi børn chok, og de stopper vejrtrækningen. Vi har alle syndet. Vore forældre har syndet. Og vi har i dag konsekvenser af synd 3 og 4 generationer tilbage. Og der er håb for os alle. Sandheden frigør os, og hvor Herrens ånd er, der er frihed. Som der står i Johannes evangeliet, kapitel 8, vers 32, og 2. Korinther 3, 17. Gud ønsker at gøre os hele. Krop, sind og ånd. Vi er underfuldt skabt. I Gospel Workers, side 255, der står, bøn er sjælens åndedræt. I 1. Thessaloniker, kapitel 5, vers 17, der står, bed uden ophør. Jeg har forstået dette bibelvers dybere,
da jeg satte det sammen med den fysiske vejrtrækning. Vi dør, hvis vi ikke trækker vejret fysisk. Vi dør åndeligt, når vi ikke beder uden ophør. Dyb vejrtrækning. Dyb bøn. Ikke overfladisk. I bogen Christian Education, side 131, der står: lad alle, som er forbundet med missionsarbejde, kvalificere sig selv til at tale på en klar, attraktiv måde, udtale ordene på en fuldkommen måde. Den mest hensigtsmæssige brug af stemmeorganerne vil bringe fordele til fysisk helse og forøge jeres nytte og indflydelse. Det er ved at falde ind i dårlige vaner, at personer bliver kedsommelige oplæsere og talere. Men de, der bliver set på som intelligente nok til at blive missionsarbejdere eller til at gøre forretninger, burde have intelligens nok til at reformere i måden at tale. De kan give opmærksomhed til uddannelsen af stemmen og ved fornuftig træning udvide brystkassen og styrke musklerne. Lad abdominalmusklerne have fuld råderum. Bind ikke taljen med bånd og korsetter, men tag et fuldt åndedrag og lad byrden af dine ord komme fra dette fundament, hjulpet af abdominalåndedræt. Og lad halsen være en kanal for tonen. Ved at rette sig efter korrekt instruktion, ved at følge helseprincipperne i forbindelse med udvidelse af lungerne og uddannelsen af stemmen, vil vores unge mænd og kvinder blive talere, der kan høres. Og de nødvendige øvelser vil forlænge livet. Som en kommentar til citatet, bruger vi i dag ikke korsetter, andet end måske støttekorsetter. Men har vi i dag beklædningsgenstande, der hindrer blodomløbet, cirkulationen og den dybe vejrtrækning? Absolut. I bogen Vejen til et bedre liv, side 245, står der: alt tøj skal passe. Det må ikke stramme, så det hindrer blodomløbet. Man skal kunne trække vejret frit. Hvis jeg og vi føler os magtesløse, når vi læser i Bibelen og Ellen White's skrifter, de høje standarder, Gud har for sit folk, så kan jeg blot sige: pris Gud. For vi må indse, hvor magtesløse vi er, og at der er håb for os alle. Som der står i 6. testamones, side 382: det er aldrig for sent for os at blive bedre. Jeg kan fortælle, at efter jeg forslæbte mig med kuffert og alt for meget oppakning og skadede min ryg, mine skuldre og arme i foråret 2012, har nød og smerte lært mig nødvendigheden og velsignelsen i at være rank. Og min holdning er i dag bedre end nogensinde,
siden jeg måske var 5 år. Og i dag synger jeg mere afspændt, end jeg nogensinde har gjort. Og det er på grund af Gud. Jeg erfarer en dybere fred og glæde i mit liv. Lad os gå til Johannes evangeliet, kapitel 1, vers 15. Johannes evangeliet, kapitel 1, og vers 15. Der står: Johannes vidner om ham, råber og siger: Ham var det, og hvem jeg sagde: Den, som kommer efter mig, er kommet forud for mig, til han var til før mig. Og vi går videre hen til vers 23. Der står der fortsat om Johannes døber. Han svarede: Jeg er en røst af en, der råber i ørkenen: Jævn Herrens vej, som profeten Esajas har sagt. Johannes døber var en røst. Gud ønsker, at vi skal være hans menneskelige kanaler i dag. I bogen Voice in Speech and Song, side 173, der står: Enhver kristen er kaldet til at lade andre kende Kristi rigdomme, der er svære at eftersøge. Derfor skal man søge efter fuldkommenhed i talen. Man skal præsentere Guds ord på en sådan måde, som vil anbefale det for tilhørende. Gud har ikke formgivet, at hans menneskelige kanaler skal være ukultiverede, grove. Det er ikke hans vilje, at mennesket skal nedvurdere eller forringe himlens strøm, der strømmer gennem ham til verden. I Den Store Mester, side 61, der står der om Johannes Døber: Han kunne stå rank og uden frygt over for jordiske herskere, fordi han havde bøjede sig dybt for kongernes konge. Johannes Døber stod ikke blot rank, men stod uden frygt. Det vil sige fuld af kærlighed, fyldt med den hellige ånd. I bogen Den Store Mester, side 284, der står der om Peter: Længe efter, da hans kraftige skikkelse var både af årenes og arbejdets byrde. At være rank, have en god stemme, og at være veltalende er ikke det vigtigste. Hvis han er på samme vej som Kain, på syndens vej, på djævelens vej, er det jo forfærdeligt. Det vigtigste er hjertet. At være retfærdiggjort. Lad os slå op i Romerbrevet, kapitel 6, vers 16-18. Romerbrevet, kapitel 6, vers 16-18. Der står: Ved I ikke, at når I stiller jer til rådighed for en som lyder i trælle, så er I trælle under ham, som I lyder, enten under synden til død,
eller under lydigheden til retfærdighed. Men Gud skal tak, fordi I, som har været trælle under synden, nu er hjertet er blevet lydige imod den læreform, til hvilken I er blevet. I blev overgivet og frigjorte fra synden, er I blevet trælle under retfærdigheden. I den store mester, side 215, der står der: Når sjælen overgiver sig til Kristus, tager en ny magt det nye hjerte i besiddelse. Der sker en forvandling, som mennesket aldrig selv kan bevirke. Dette er en overnaturlig begivenhed, som fører et overnaturligt element ind i den menneskelige natur. Den sjæl, som har overgivet sig til Kristus, bliver til hans fæstning, som han forsvarer midt i en oprørsk verden, og han vil ikke, at der i den skal kendes anden myndighed end hans egen. En sjæl, som således er i de himmelske magters varetægt, er uovervindelig for Satans angreb. Men hvis ikke vi overgiver os til Kristi vilje, vil vi blive behersket af den onde. Vi kan ikke undgå at blive behersket af enten den ene eller den anden af de to store magter, der kæmper om herredømmet i verden. Det er ikke nødvendigt med vilje at vælge at tjene mørkets rige for at komme ind under dets magt. Vi behøver kun at forsømme at forene os med lysets rige. Hvis vi ikke samarbejder med de himmelske magter, vil Satan tage vort hjerte i besiddelse og gøre det til sin bolig. Det eneste forsvar mod det onde består i, at Kristus bor i hjertet ved troen på hans retfærdighed. Hvis vi ikke kommer i en levende forbindelse med Gud, vil vi aldrig kunne modstå den onde påvirkning af egenkærligheden, nydelsessyn og fristelsen til at synde. Vi giver måske afkald på nogen, på mange dårlige vaner. For en tid tager vi måske afstand fra Satan. Men uden en levende forbindelse med Gud, ved minut efter minut at overgive os til ham, vil vi blive overvundet. Uden et personligt forhold til Kristus og vedvarende samfund med ham, er vi i fjendens magt og må til sidst gøre, som han vil. I 1. Johannes brev, kapitel 2, vers 28 og 29, der læser vi: 1. Johannes brev, kapitel 2, vers 28 og 29. Og nu, børn lille, bliv i ham, for at vi, når han åbenbares, må have frimodighed og ikke blive til skamme for ham ved hans komme, når I ved, at han er retfærdig. Så forstår I, at enhver, som øver retfærdighed, er født af ham. Og fra det gamle testamente skriver Esajas i kapitel 42, vers 5. Esajas, kapitel 42, vers 5. Så siger Gud Herren,
som skabte og udspændte himlen, udbredte jorden med dens grøde, gav folkene på den åndedræt, og dem, som vandrer der, ånde. Det er Guds vilje, at vi skal vandre i ånden. At vi skal elske Gud af hele vort hjerte. At vi skal elske vores næste som os selv. At vi skal holde hans bud. I Review and Herald, 29. marts 1892, står der: "Åh, siger du måske, jeg holder budene." Gør du? Sætter du Guds principper igennem i dit hjem, i familien? Viser du aldrig grovhed, uvenlighed og uhøflighed i familiekredsen? Hvis du viser uvenlighed i dit hjem, lige meget hvor høj din bekendelse må være, bryder du Guds bud. Lige meget hvor meget du prædiker budene til andre, hvis du fejler i at vise Kristi kærlighed til andre i dit hjemmeliv, er du en overtræder af loven. Er der håb, hvis vi falder? Åh ja. Gud er nådig. Han elsker os. Og han ønsker at frelse alle mennesker. Lad os læse 1. Johannes, kapitel 2, vers 1 og 2. 1. Johannes, kapitel 2, vers 1 og 2. Hvilket håb! Børn lille, dette skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Men synder nogen, så har vi en talsmand hos Faderen, Jesus Kristus, den retfærdige. Og han er soning for vores synder, ja, ikke alene for vore, men også for hele verdens. Der er en modstander. Lad os gå til 1. Peters brev, kapitel 5, vers 8. 1. Peters brev, kapitel 5, vers 8. Vær ædru og våg. Jeres modstander, djævlen, går omkring som en brølende løve og søger, hvem han kan opsluge. I 6. Testimonies, side 92, står der: Satan ønsker ikke, at nogen skal se nødvendigheden i en fuld overgivelse til Gud. Når sjælen fejler i at gøre denne overgivelse, forsages synd ikke. Appetitten, lysterne og lidenskaberne kæmper for herredømmet. Fristelserne forvirrer samvittigheden, således at sand omvendelse ikke finder sted.
og i 5. Bible Commentaries, side 1145, står der, at kende Kristus på en frelsende måde er at være levende gjort af åndeligt kundskab. At praktisere hans ord. Uden dette er alt andet værdiløst. Er det ikke et under, at vi kan blive frigjort fra Satans trældom? Et liv, som er i overensstemmelse med Kristus, er et stort under. Review and Herald, 5. marts 1901, der står: Vort eksempel er Jesus. Med kærlighedsfulde ord og med arbejde af nåde slog Jesus Kristus gamle og menneskeskabte bud ned og præsenterede Faderens kærlighed i dets uudtømmelige fylde. Hans rolige, ærlige, musikalske stemme føltes som balsam på den sårede sjæl. Jeg vil her til slut bruge som en appel til os nogle spørgsmål og vers. Der står i Den Store Mester, side 267. De spørgsmål, som betyder mest for os, er disse. Tror jeg med en frelsende tro på Guds søn? Lever jeg mit liv i overensstemmelse med Guds lov? Den, som tror på sønnen, har evigt liv. Den, som ikke lyder sønnen, skal ikke se livet. Og deraf kan vi erkende, at vi kender ham, om vi holder hans bud. Lad os knæle, de der kan, og lad os bede sammen. Vor far, du som er i himlen, tak for, at vi er underfuldt skabt. Tak for, at du vil hjælpe os, at du vil gøre os hele, vores krop, sind og ånd. Vi beder om tilgivelse for vores synd. Og jeg takker for, at du vil hjælpe os, at du vil styrke os til at gøre din vilje, til at ønske at ære dig i alt, hvad vi siger, i alt, hvad vi gør. Tak for, at du vil hjælpe os med at lægge hver en tanke ind under Jesus Kristus. Og kære far, jeg takker dig for sandheden. Jeg takker dig for sabbaten, for Jesus Kristus og alt, hvad han har gjort for os. Hjælp os med at forstå din kærlighed dybere i dag. Hjælp os med at erfare
din fred, din glæde. I Jesu Kristi navn takker og priser jeg dig. Amen.